alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der er jeg sammen med Johannes for Gaming. Hej igen, og det er hver gang. Ja, det er hver gang vi er sammen, så vil vi altid lave en YouTube-kanal. Yes. Og sådan, Eller en YouTube-video. Ja, men sådan... Nej, shorts. Ja, men sådan, lige nu er mig og Johannes ude og gå en aftentur. Yes. Og det var så hyggeligt. Okay, alle jer, der ser med lige nu. Ikke så højt. Okay, ja, der er naboer lige ved siden af. Alle jer, der elsker Tasty Cheese, like den her video. Kan I godt lide McDonald's? Kan I bedre lide McDonald's end Burger King? Så skal I subscribe. Hvis I bedre kan lide Burger King end McDonald's, så skal I like videoen. Så lad os se, hvor mange likes giv ham nogle subscribes, og giv mig nogle subscribes. Yes. Og hun har fået 60. Men vi kan godt få en højere, så subscribe til alle jer derude. Så subscribe der lige, altså. Yes. Hvad venter I på, altså? Nå, men nu skal vi også til at... Jeg tror faktisk, vi også har farvet vindue, så vi ses. Ja, vi ses i morgen. Vi ses i næste video. Ja, hvis vi finder hjem. Hej.